Hejsa, jeg er Mikkeline, og det er Vika. Og i dag der skal vi lave sådan en lidt anderledes video, for jeg skal nemlig lave min fødselsdagshaul. Yay! Og ja, jeg vil egentlig bare komme i gang nu. Og den første ting, jeg har fået, det er den her trøje. Og der er striber på. Og så har jeg også fået en nederdel, der lidt ligner den her. Ja, og så har jeg fået et blad. Ja. Så har jeg fået One Directions nye CD for en masse dejlige billeder på One Direction. Masse dejlige billeder. Ja, og selvfølgelig der CD. Ja, så har jeg så har jeg fået 2 biografbilletter. Yay. Og ja, så har jeg også fået sådan nogle øreringe, guldhjerter, vil jeg sige det. Og så har jeg også dem, jeg har i her. Dem fik jeg også. Og så fik jeg den her bog. Og hvad hedder den? Den hedder Mig og min stjernefamilie. Og jeg fik så 2 andre bøger også, men dem har jeg ikke lige her, så dem kan jeg ikke vise. Og de hedder så Molly, nogle af dem. Ja. Og ja, så fik jeg 2 Eos. En gul Eos og en grøn Eos. Og det er jeg så glad for. Ja. Og så glad for. Så har jeg fået den her smukke hæhånd. Ja. Yay! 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 Så kan jeg vippe med fingrene. Og så har jeg faktisk også fået en cykel, men den kan jeg ikke lige vise. Og den er rigtig pæn. Synes vi kan. Det synes jeg også selv. Og så har jeg også fået 200 kroner. Og til sidst, men ikke mindst. Elefanterne. Og til sidst, men ikke mindst, en gave fra Vika, så har jeg fået grunde til, at jeg elsker dig. Og jeg har ikke lavet en DIY på den. Er den her. Og jeg er så glad for den. Den har tegnet mig. Hvor der står, at jeg er sød. Og billedet og hvad jeg hedder på Instagram og Snapchat. Og har hun lige skrevet en tekst. Kære Mikkeline, kæmpe stort tillykke med de 11 år. Jeg håber, du får en fantastisk dag med skønne gaver og godt selskab. Elsker dig. Knus Vika. Hashtag du er min forever. Hashtag hashtag love you. Hashtag tillykke. Og så står der Mille Louis, så tager jeg noget. Alle mulige ting på, og det er jeg selvfølgelig også glad for. Ja, du er... Ja. Og det var så mine fødselsdagsgaver. Og jeg håber rigtig meget, at I vil give et like. Så må I subscribe og abonnere, som er det samme, og kommentere og følge mig på Instagram. Kom til at stå lige her. Og Vika på Instagram. Kom til at stå lige her. Og også begge to på Instagram. Det kommer til at stå lige her. Altså vores fælles. Det kommer til at stå lige her. Så ja. Tak fordi I så med. Hej hej.